Hvad, skal du sådan her til at spise noget? Jo, men jeg har det ikke... Jeg har det ikke for godt. Ja, prøv at tage en bid, enten det er godt. Den er kold. Både. Ligesom dig i går. Hvad? Det var en god practical joke, for en gangs skyld. Ja, det er jo normalt ikke din stærke side. Poltjekken. Ja. Det er så dårligt, at den skulle heller ikke. Er du okay? Nej. Godt da. Smask ud. Smask ud, mand. Godt nok sidst. For satan. Mangård! Ja, De næste cirka 2,5 timer skal du ikke gå på toilettet. det var fristende. Ja, hallo, det er doktoren. Ja. Jamen nu skal du høre, jeg er begyndt at få en meget voldsom diarré. Og jeg har det hele tiden. Hvad tror du, det kan skyldes? Det kan være mange ting. Har du andre symptomer? Ja. Jamen jeg har også fået sådan en masse underlige røde knopper på min arm og alle mulige andre steder. Det kunne være, at du lige skulle komme forbi en dag og få taget nogle prøver. Bare lige for en helt sikker skyld. Men jeg har en lille tid over morgen kl. 3, hvis du har tid. Jamen jeg har tid der. Godt, hej. Jeg tror, din fjoller, kan du ikke fjerne det der kamera? Hej. Jeg hedder Thor. Jeg har en tid. Ja, okay. Ja. Kristoffer Thor, jeg har tid til det nu. Ja. Det er bare lige her. Thor, jeg var bare så liderlig. Ja, det kan jeg mærke. Jeg er fandme ved at få krampe. Du skal fandme ikke stoppe nu. Okay. Videre. Fuck yeah! Thor. For så. Du bliver nok nødt til at sætte dig ned. Okay. Er det noget alvorligt? Ja, det er jeg bange for. Jeg har både en god og dårlig nyhed. Jamen så kom med den dårlige først. Du har AIDS. Okay. Jamen, det kan ikke passe. Jo, det er jeg nødt til at sige. Det passer. Jamen hvordan? Og hvornår? Der er en ting, du skal vide om AIDS. Fra at man får AIDS, til at det sådan rigtig slår til, kan tage meget lang tid. Nogle mennesker kan dø af det efter 2 år, og nogen kan leve med det i 15 år. Så det kan ikke helt siges, hvornår du har fået det, eller hvordan. Jamen, hvor længe har jeg igen? Det er svært at sige. Jeg vil tro et par år måske. Okay. Hvad er den gode nyhed? Du er i et forholdsvis tidligt stadie af AIDS, og det vil altså sige, at du på nuværende tidspunkt ikke har eller kan smitte nogen. Men hvis jeg var dig, ville jeg passe godt på, for at være sådan sikker på den sikre side. Forresten, Mangård, der er noget nødt til at fortælle dig. Jamen, jeg var oppe ved lægen i dag.
Og Belén, hvad laver du der? Vi svarer på de prøver, som er op og fortalt for en uge siden. Nå, hvorfor har jeg kørt med det? Det får du så også at vide nu, ikke? Jeg lige skal sige det, som det er. Jeg har AIDS. Hvad siger du til mig? Har du AIDS? Ja. Hvordan? Hvorfor? Hvornår? Hvordan er det sket? Det ved jeg ikke, vel, men faktum er bare, at jeg har AIDS, og jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har igen, men det er ikke lang tid. Det er sgu noget af en mundfuld, tror jeg. Du kan ikke bare sidde der, du er nødt til at sige et eller andet. Bare sige et eller andet. Jeg tror, det kan jeg simpelthen ikke overskue. Vi bliver nødt til at droppe den maddag. Det mener du ikke, ja. Vi ses. Det gør bare. Claus, hvad skal du være? Kan jeg få noget? Ja, selvfølgelig. Værsgo. Tak, mor. Tak. Kan du ikke lige smutte ned med den der øl sammen dernede? Jo, selvfølgelig. Tak. Bangor! Bangor! Kommer du ikke ned og sidde? Please. Ja. Bangor. Jeg har virkelig savnet dig. Og jeg håber virkelig inderligt, at du også har savnet mig. Så skat. Selvfølgelig har jeg savnet dig. Og undskyld, fordi jeg var sådan en svin, der står op med dig. Det er jeg virkelig glad for at høre. Fordi jeg vil virkelig blive glad for, hvis du kunne være der i den sidste tid for mig. Selvfølgelig vil jeg det, Torben. Jeg elsker dig jo. Torben. Ej, hvad fanden laver du? Ingenting. Jeg ligger sgu da og sover, mand. Kan du godt lade være? Jeg hygger mig meget. Jamen, det er jeg pisse ligeglad med, mand. Jeg må da sove. Jeg lider lidt. Jeg er pikke hamrende ligeglad. Jeg må da sove, mand. Nå. Nu er du onanere eller et eller andet. Skal vi knippe? Nej. Jeg sover. Jeg vil gerne sove. Jeg er træt. Jeg er stadig videre. Skal vi knippe? Kom, Torben. Ja, vi skal ikke knæppe for fanden. Fucking racist. Det gjorde du ikke, det der, vel? Skal vi knippe? Nej. Lidt. Torben. Er du lige? Nej, Racist. jeg er snart færdig, eller hvad? Åh, helvede! Yeah. Det skal sgu Hvorfor skulle I tage fra mig?